Frederik Brandhof, sidste sådan rigtig træning her på træningslejren, inden der er testkamp i morgen. I har været nede i en uges tid nu. Hvordan er det gået? Jamen, jeg synes, det er gået godt. Vi har fået nogle kampminutter i benene. Først med en kamp mod FCK, og dernæst her mod Blitzen. Så vi har fået en del minutter i benene her, og så har vi også trænet en del. Så det har været godt. Hvad har træningen gået ud på? Hvad for et fokus har I haft her på træningsbanen? Jamen, vi har mere... Og fokus på lidt mere taktisk nu, jo tættere vi kommer på premieren. Så den første træningslejr var lidt mere med midt i benene, så det har været lidt mere taktisk præget. Og så i morgen sidste testkamp hernede på lejren. Hvordan ser du frem til det at komme ud og få nogle flere kampminutter i benene? Jamen, det bliver dejligt. Det er altid sjovt at spille kamp, så vi glæder os også til kampen i morgen, hvor vi forhåbentlig får en rigtig god kamp mod Viborg. Så bliver det vel også godt efter testkampen og kan se frem til at komme hjem til Aarhus, I har været afsted længe? Ja, det bliver også dejligt at komme hjem igen. Nu har vi været på to træningslejre, så det bliver også dejligt at komme hjem til vand, det rammer i Aarhus. Men først så skal vi lige vinde over Viborg. Ja, lige præcis. Vi må lige tage en sejr imod dem i morgen.